I dag vil jeg fortælle om Gates nye Titan MOSFET, som har release her i starten af november. Vi har prøvet at bygge den i en ICS kaptajnriffel, for ligesom at kan demo den. Den har et hav af muligheder og indstillinger. Vi har valgt at fortælle om et par enkelte af dem her, som f.eks. er aftrækkerens følsomhed. Du kan justere, hvor meget man skal trykke på aftrækkeren, for den skyder. Du kan justere precocking, hvor hurtigt den skal slippe stemplet, som afgiver et hurtigere skud. Og selektorvalg, som kan indstille, om den skal skyde semi-burst, fuldautomatisk. Du kan indstille den lige, hvordan du tænkte det. Eller sniper delay, så f.eks. hvis du har en DMR, så kan du bygge den til, at den skal forsinke din skud, så det svarer til en bolt action rifle. Alle tingene programmerer du via Gates kontrolkort eller et USB-link, som Gate også har produceret. Se alle mulighederne for indstilling af Titan MOSFET på vores hjemmeside. Nu vil vi vise, hvor følsom aftrækkeren er på den nye Gate Titan MOSFET. Allerførst så vil vi prøve at tage et langt aftræk. Aftrækkeren kan trykkes helt i bund, som jeg kender det. Men den reagerer allerede bare med lige prikker til spidsen herude. Nu vil jeg prøve at vise en speedtab, hvor hurtigt du faktisk kan skyde på enkelt skud. Kuglerne kommer med det samme, når du rører aftrækkeren.